EU's boligkrise bliver værre år for år. Hvad er løsningen, og hvor skal den findes? Vi er taget til Luxembourg, til den europæiske investeringsbanks forum her, for at se på, hvordan man blandt andet løser, eller i hvert fald forsøger at finde nogle af løsningerne på den store boligkrise, som EU er ramt af. Mit navn er Lars Græsborg Mathiasen. Med mig her i Almen Insight, der har jeg Bent Madsen, direktør for Almene Boliger og præsident for Housing Europe, hvilket jo var din kapacitet og årsagen til, at du var med til en af paneldebatterne hernede, Bent. Helt grundlæggende, hvor stor er den boligkrise, som EU står, eller de europæiske lande står i lige nu? Jeg tror slet ikke, man forestiller sig, hvor stor den er, når man kigger rundt i Danmark, hvor vi selvfølgelig har nogle problemer, der er klare med, at der er for mange boliger i yderområder. Vi har også nogle problemer med at bygge tilstrækkeligt, når vi er omkring hovedstadsområdet. Men når man ser på europæisk plan, så er det millioner af boliger, der mangler hver evig eneste år. Almindelige middelklassefamilier, der ikke har råd til at bo i de større byer. Man mangler skolelærer, og man mangler politibetjente og sygeplejersker. Alle de der, kan man sige, nøglestillingerne, de har ikke råd til at bo i mange af de større byer. Og så er der folk andre steder, der står svagt, og der er slet ikke boliger til dem. Eller studerende, som vi også hørt eksempler på i dag. De har fået en plads på universitetet. Alt er sådan set i orden. De kommer bare ikke med en familie, der har en stor guldske, så det vil sige, at de kan slet ikke bo i nærheden af universitetet, fordi de har ikke råd til at bo i en lejlighed. Eller et lille kammer, dybest set. Så det er en virkelig alvorlig krise. En af dem, som vi hørte på talerstolen, Bent, herinde i dag, det var jo Dan Jørgensen, som er den danske kommissær for blandt andet housing, altså for boliger i Europa. Og han kom altså med måske en af det her forums, indtil videre i hvert fald, allerstærkeste taler. Lad os lige tage et lille uddrag af Dan Jørgensens tale. Behind these numbers are people. Young people forced to put off starting a family. Vulnerable people threatened with homelessness, students who cannot take up university places, workers who cannot accept job offers, rural communities facing depopulation, cities unable to retain teachers, nurses or police officers because they cannot afford to live where they work. These people and their stories provide living proof of the housing crisis and the impact it has on Europe. How it threatens social justice and social cohesion, of how it weakens our economy and reduces our competitiveness. It is for these reasons and for these people that President von der Leyen tasked me with addressing this crisis. Ja, men vi blev begge to enige om nu, er vi måske også lidt farvet af, at vi kender Dan Jørgensen, men vi ved jo også, hvilken problemstilling han står overfor. Men det var stærke ord, det var ret klare meldinger fra hans side. Vi har set nogle steder af fremskrivninger, mener, at man minimum skal bygge 1 million boliger om året i hele EU, måske meget mere end da, og så har man ikke engang taget efterslæbet med endnu, bare for, altså om året, bare for at kunne følge med. Det er jo det er ubegribeligt så stor en boligkrise, vi står overfor, men det er jo ikke kun tag over hovedet. Det er så, vi taler om. Det er jo mange andre ting. Det er jo meget mere. Det er jo i virkeligheden også. Det er jo meget mere. Det er også det, Dan Jørgensen han udtrykker. Ja. Han var meget, meget klar på, at det her er mennesker. Det er en sociale sammenhængskraft, der står på spil, og der er på spil, og polarisering. Og det er man jo meget tydelig med. Også når man går og taler med forskellige, der er jo fra forskellige regeringer rundt omkring i Europa. Talt lige med en af de repræsentanter fra et østeuropæisk land, der siger de, boligpolitik hos dem, det er for at hindre ekstremisme og sørge for, at landet det hænger sammen, så man ikke får nogle antidemokratiske bevægelser. Så der er det bånd der med, at Europa sprækker simpelthen, og vi får modbevægelser, antidemokratiske bevægelser. Det bliver koblet helt tæt til boligpolitikken, at man ikke kan finde et ordentligt hjem. Derfor kan Dan Jørgensen sige, at det her det er mennesker, det er hjem, vi taler om, og det er den sociale netværk, der er i samfundet. Det er det, vi taler om her. En af dem, som også har været på talerstolen herinde og været moderator på en debat, det er jo danske Kim Jørgensen, som er en af cheferne i den europæiske investeringsbank. Og ham talte jeg kort med, før han smuttede her for lidt siden. Blandt andet om, hvor kan den europæiske investeringsbank være en del
af løsningen? Jamen EIB, altså den europæiske investeringsbank, ser også med meget stor alvor på den boligkrise, der er i Europa i øjeblikket, og vi har gjort det til en af vores 8 strategiske prioriteter at understøtte den, og det gælder i hele værdikæden af almen boligbyggeri og social boligbyggeri, og det gælder også om renovering af gamle boliger. Der er en kæmpe issue i mange EU-lande med renovering af boliger. Og Bent, det han taler om her er jo, at man har set udfordringen i den europæiske investeringsbank, man har set problemerne og det, der skal gøres, og stiller altså rigtig, rigtig mange midler til rådighed. Men hvor sikker er man på i den almene sektor, at de penge kommer den vej? Ja, det er jo en svær øvelse, vi skal i gang med her. Det var også noget af det, vi talte om også der. Jeg oppe og taler om på scenen, der er jo simpelthen funding. Hvordan er det, vi får pengene ud og rulle og på den rigtige måde? For det her, det hænger jo både sammen med, at vi skal finde nogle penge, der skal betale for, at vi både renoverer på europæisk plan, og vi får opført nye boliger. Men vi skal også have det ind i nogle bæredygtige systemer, sådan så de rent faktisk kommer til at virke, de her penge. Der er jo eksempler på, det bliver der også nævnt herude på gangene, med at man har sendt nogle penge afsted nogle steder hen, og så er der faktisk ikke kommet særlig mange boliger ud af det, men der er nogen, der har tjent rigtig mange penge på de der boliger. Så det der financialization, det har sådan set bare gjort problemet endnu større, i stedet for det modsatte. Så det er at spille det ind i nogle systemer, non-profit systemer, og så få inspiration fra den danske model, og det er jo det, man går rigtig meget og taler om hernede. Det er jo Landsbyggefondsmodellen med, at man genbruger pengene. Så der ordet revolving funds, det er jo et, man hele tiden går og hører det for folk, de siger, sådan en, den vil vi også gerne have. Og den kan man lave på mange forskellige måder. Vi kan lave den, som vi har lavet den i Danmark. Og så kan man også godt lave den sådan på lidt mere pan-europæisk plan og gøre det. Og det er jo klart, at sådan noget som den europæiske investeringsbank, den er jo rigtig interesseret i det her. Fordi så når man så sætter nogle penge i sving, så bliver pengene jo ved med at blive genbrugt og genbrugt og genbrugt. Og det er jo ikke fordi, der ikke er bygget social og affordable housing. Der er bygget masser af boliger i Europa siden 2. verdenskrig. Der er også bare rigtig mange af de boliger, der så at sige er forsvundet væk i forhold til almindelige mennesker, de kan betale for dem. Så det der med at have et stabilt system, hvor man både har et system for, at boligerne de bliver ved med at være betalbare, og man har et system for, at man bliver ved med at have penge, der cirkulerer i det. Det er lige præcis det, man går rundt og spejder med lys og lygte efter det i øjeblikket. Ja, fordi du var med i en paneldebat, hvor der blandt andet sad en repræsentant fra Kroatien og borgmesteren fra Barcelona blandt andet. Og da du begyndte at snakke om revolving funds, der flyttede deres hoveder så ganske hurtigt og begyndte at nikke, fordi det er sådan et buzzword i den her problemstilling. Og jeg tror godt, man kan... Jeg sagde det ikke fra scenen, men der er jo en ølreklame, der hedder Probably the best beer in the world, og jeg tror godt, man kan sige det også med vores system her. Probably, det går vi faktisk også at sige, the best system in the world. Fordi det er det system, som vi overhovedet kender. Der er 23 forskellige systemer i Europa, men det er det system, der er det mest stabile. Og så har det også de sideeffekter, at der for eksempel ikke er kæmpe tilskud, som i overhovedet ingen fra staten af. Der er mange af de her systemer, som ikke virker særlig godt, men de er faktisk også rigtig dyre, set fra de enkelte staters side. Så her har man jo faktisk sådan virkelig et system, der både har den der stabilitet i sig, så både har funding i sig, og som nok er det billigste, set ud fra et statsfinansielt synspunkt. Så derfor så er der rigtig mange attraktive ting ved det danske system, og det er også derfor, vi har også brugt en del tid sammen med den europæiske investeringsbank til at tale om det her system, og så hvordan er det egentlig mere detaljeret. Ja. Således kom vi lige omkring de her emner med at finde en løsning på den her store boligkrise, der er i Europa. Husk, Almen Insight er jo en produktion fra BL Danmarks Almene Boliger, og vi udkommer inde på Fagbladet Boligen, men også ude på YouTube. Hvis du gerne vil abonnere, så kan du se det hele som video, og hvis du hellere vil lytte, så udkommer vi også som podcast, og du kan finde os alle de steder der, hvor du plejer at lytte til podcast. Tak for det.